Sådan her ser Botanisk Have og Museum ud. Lidt endnu. Museerne i fællesskab kan meget mere, end de kan hver for sig. Derfor slår Botanisk, Zoologisk og Geologisk Museum kræfterne sammen og bliver til et nyt og næsten gigantisk stort naturhistorisk museum. Vi får over 10.000 kvadratmeter udstillet på, hvilket bringer det op på i Superligaen af naturhistoriske museer i verden. Det nye museum skal ligge her, altså hvor Botanisk Have og Museum ligger i dag, i midten af København. Lige i hjertet herovre, der har vi Rosenborg Slot i Kongens Have. Heroppe er Nørreport. Her har vi Statens Museum for Kunst, og her Botanisk Have, og midt i det ligger så det store palmehus. Og det nye Naturhistorisk Museum kommer til at ligge i området her omkring den gamle polytekniske læreanstalt, som ligger her. Den store samling af hvalskeletter får hjemme her i den store glassal, og ikke kun til glæde for de besøgende. Om natten der vil man opleve sådan en oplyst facade, hvor man kan ane de her store dyr svømme inde i det her kæmpe store akvarium, som det vil se ud som udefra. Derudover får hvalernes selskab af hende her, og meget, meget andet. Du vil også kunne se samlingen af mineraler, og du vil kunne se historien om livets oprindelse og om menneskets evolution. De planteelskende danskere skal dog ikke være nervøse for, at Botanisk Have forsvinder. Den nye store tilførsel af byggerier, det kommer til at ligge under jorden. Og hvis vi nu lige kigger ned i modellen her, så kan man se hernede under, hvordan der åbner sig over 10.000 kvadratmeter udstillinger med meget høje rum og med store rum, hvor der er plads til dinosaurer, og der er plads til elefanter og giraffer og små bitte ting også. Så der kan vi simpelthen vise det hele i de her store udstillingsrum. Hele projektet koster 550 millioner kroner, som er doneret fra en række private fonde. Til gengæld lover det Naturhistoriske Museum flere besøgende for pengene. Museet forventer nemlig at øge besøgsantallet fra 150 til over 400.000 besøgende om året. Det er meget naturligt, også når man ser andre steder i verden. Der er de naturhistoriske museer faktisk de førende rent besøgsmæssigt. Det kender vi jo fra Natural History Museum i Washington og i London osv. De er, der står køer ud af dørene altid. Og inden længe er arbejdet klar til at gå i gang. Og så kan man så slå dørene op i 2020.